Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Tilbage med Aachen. Vi har spillet et kampe siden sidst. Eller to kampe siden sidst. Strejlen slog vi 4-0. En rigtig velspillet kamp faktisk. Rigtig godt resultat. Så har vi stået 0-0 med Düsseldorfs anden hold. Det var ikke en fremragende kamp på nogen parametre faktisk. Rigtig, rigtig kedelig kamp. I dag skal vi møde et af topholdene, nemlig Wuppertal. Og Wuppertal, de ligger nummer 2 lige pt. Så hvis vi slår dem, så kan vi rykke endnu tættere på vores første plads. Eller den første plads, vi jagter i hvert fald. Vi er kun 5 point bagefter lige nu. Og vi spiller 24 kampe, og vi skal spille 34 kampe. Så det bliver meget, meget interessant. Sidste 10 kampe må det være, vi skal tage ind i nu, og det, der er ikke, jeg tør ikke at spå noget endnu, jeg kan ikke sige om, hvilken vej det kommer til at gå det her, det kan gå alle veje, men nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Jeg er optimistisk, og jeg tror at vi kan vinde den her. Selvfølgelig tror jeg det. Det skal vi tro. Det bliver vi nødt til at tro på. Hvis jeg ikke tror på det, så... Ja, så rykker vi nok ikke op i hvert fald. Men selvfølgelig tror jeg på det. Syvende mand. Det er tæt på det her. Studien. Det var en elendig start, lad os bare sige det sådan. Det var meget, meget elendig start. For pokker det også. Jeg sætter altså lige farten lidt op, det går simpelthen for langt som det her. Kom så. Så nej, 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 nej. Okay. Det bliver lidt hårdere end forventet her. Det kan jeg godt mærke. Sækker Peter. Sådan, skruer direkte på frispark, mand. Sådan. 30 meter skud. Sådan skal det være. Vi er med nu. Så 3 mål inden for de første 10 minutter. Så er vi ligesom en gang, ikke? Mahmoud Temur. Den går ind over. Så, meterforsvaren var gået med op og hættet rigtig flot på mål. Det blev svært ikke til noget. Mahmoud Temur, Sergio Peter, lægger en godt ind over. Bøsingen var lige tæt på her. Ja. Det ser fornuftigt ud. Vi kan sagtens nå det nu. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvad målmanden har gang i der. Det ser lidt mærkeligt ud, det der. Står der selvmål? Det var det overhovedet, ikke var det? Prøv lige at skifte vinkel. Var det selvmål? Ja, okay. Det var det. Hold nu op, mand. Nå, nej. Vi er nødt til at gå offensivt til værks. Vi er nødt til at sætte mere offensivt. Det bliver vi nødt til. Det her, det er simpelthen for skidt. Ham her, Maja her, han spillede en rigtig god kamp. Pressen altid. Tving svageste ben. Nødt til at gå på ham, der er Maja. Det er de simpelthen nødt til. Og så er det fokus på Maja fra Wuppertal. Wuppertal. Hvis vi lige skal have fokus på sin egen truppe lige nu, så går det heller ikke godt. Vi skal have udskiftning. Vi har lige mistet Mahmoud Temur.
skrev en kontrakt med en tyrkisk klub efter sæsonen. Så det er faktisk lidt irriterende. Men jeg har en ny spiller, en ny central midtbandsspiller til prøvetræning, og han ser ud til at skrive kontrakt med os. Så vi har noget nyt klar meget. Ja, næste afsnit skulle han gerne være faldet på plads. Højre bakken spiller rigtig dårlig rak igen. I den kamp med ham. Det er nok bange for at få et rødt kort igen. Tag en uges løn frem igen. Men altså, så straf dem lidt, hvis de ikke spiller ordentligt. Rødt kort, det tolererer jeg ikke. Bosen, kom så, skyd. Ja. Kunne det godt være. Eller noget. Det er ret elendigt, det her. Glovax. Nej. Ja. Det var ikke bedst kamp. Det var det ikke. Vi falder til en fjerde plads lige nu. Så Jacob Pedersen spillede faktisk godt for en mål. Det var jo. Han spillede faktisk en rigtig god kamp. Men en fjerde plads, 44 point og 52 som 1. Der er 9 kampe tilbage. 9 kampe. Altså, det er jo flot nok, at vi ligger nummer 4, men... jeg ville bare gerne være deroppe og blande mig op i noget... noget topstrid. Altså, det kunne være meget sjovere end det her. Men altså, det kan vi jo selvfølgelig nå endnu. Ingen tvivl om det. Men ja, nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Det kan gå lidt begge veje, det her. Vi kæmper videre, og Aachen skal nok komme tilbage en dag. Det er jeg ret sikker på. Men jeg vil indtil videre sige tak for nu, og tak fordi I så med. Kære det godt. Hej.